en historie. Rigtig i gamle dage, hvor det var sjovt at være på godserne. Der var en godsejer, der skulle have en kære. Og han havde jo husbo nogen omkring, så han ville gerne høre, at der kom en familie og bo i det hus. Og der kom en kærl og familie, og de blev enige om alt, løn og alting. Og inden de skulle skille sig, så siger her kærlen, det kan ske. Fordi jeg kommer en halv time for sent. Men det blev hver dag. Han skulle bare sådan. Så gik det nok. Og der gik 14 dage, og så skulle de flytte ind og godset, og der skulle være klapjagt. Og kærlen han blev inviteret med som skytte, og det var om lørdagen, og de startede kl. 9 om morgenen. Og kl. 12 om middagen, så skulle de lægge jagtbebyttet op ud foran slottet. Så kærlen her har skudt mig mere end alle de andre. Så mødte godsejeren og kærlen nede ved rigshuset om afdagen, og så siger godsejeren, se mig en gang, hvordan søren kunne du skyde så mange i forhold til de andre? Og så jeg holdt godt til højre, når jeg sigte. Så var den der. Der var jagt igen om søndagen, og nøjagtigt det samme, det gentog sig på 12. Og kærlen skudt mig mere end de andre. Så vidste de om afdagen nede ved Borgspladsen op foran slottet. Og så siger godsejeren, jamen holdt du til højre derovre? Nej, der var det holdt jeg til venstre. Nå, men hvordan gik du der? Så skal jeg ikke. Jo, så jeg skal jo jagt. Så kigger jeg altid over konen. Og så siger jeg, vil sige, hun har lidt ud. Ja, når hun ligger højre side, så holder jeg til højre. Og venstre, så holder jeg til venstre. Hvad så, så han godsejeren, hvis hun ligger med røven lige i hvert? Jeg sagde, at skulle jeg komme hen.